Lille juleengel har ringet efter julemandens fætter Sinterklaas, der er julemand i Holland. Hvad foregår der her? Spørger Sinterklaas. Står I der og driller grantræet? Ja, siger Dilbert. Ja, siger Ulrike. Hvad har du i sækken? Vil I gerne vide det? Spørger Sinterklaas. Hvis I giver grantræet sin gren tilbage, så skal I få det at se. Vi er da alligevel totalt ligeglade med den gren, siger Dilbert og smider grenen på jorden. Vi vil hellere have alle gaverne i sækken. Så åbner Sinterklaas sækken, og Dilbert og Ulrike går helt hen for at se. Thank you.